Ja, det er Michael. Her er en lille kort video-update. Se, øhm, pelton er færdig. Jeg ved ikke, om I kan se den, ellers skal vi lige vente den rundt. I kan se, der er sker på. Nå, det blev så ikke med beton, jeg færdiggjorde den. Det endte med at blive med... Øhm, og hvad hedder nu med fliseklæber, i stedet for, som jeg færdiggjort den med. Så nu håber jeg, at den holder. Eller det regner jeg med, at den gør. Jeg regner med, at den holder. Men den må ikke belastes med vand, før der er gået 14 dage. Så kan det være, at vi skal have fugt det her nede med fliseklæber også. Så det er en øh, pelton-turbine. Så er der en lille update, med hensyn til loven om tiltrækning. Drømmejobbet er jo kommet allerede nu. Det kan jeg selvfølgelig også fortælle, og det er selvfølgelig kommet. Men der er også kommet noget andet, noget, jeg blev overrasket over. Øh, her er den anden dag. Det var fredag til lørdag, hvis det nok ikke. Tror jeg det var. Ja, det skal nok passe, det var fredag aften, eller nat natten til lørdag, at jeg lige bes, øh, vandt en auktion inde på Ebay. Og den her auktion, den betyder så, betyder så, at jeg får en ny Pelton-turbine, ligesom den her. Bare mere færdiglavet i, i støbejern, og så er det fra et fysiklokal. pelton turbinen Så den er på vej fra Tyskland til Danmark nu. Øhm og det der, der skete en eller anden transformation, hvor jeg lærte at handle på eBay, øhm, hvilket noget jeg har afholdt mig fra i meget lang tid, Måske for længe ikke, men nu var det nu. Så øhm, og det der med at handle på eBay ikke, det vil nemlig lukke nogle ting op, lukke op for nogle ting. Øhm, det vil jeg nemlig lukke nogle andre ting op lige pludselig, som jeg vil blive endnu mere overrasket over at dukke op derinde. så. Det vil altså blive relativt store kræfter, der kan lukkes op for, hvis jeg kan handle derinde. Og så ved jeg godt, at der måske er nogle af de varer, jeg er interesseret i, der er 12 på. I know. Men det skulle da være muligt at finde de fleste inden for EU's grænser. så en Pelton -turbine mere er på vej. Den her, den her, den har jeg tænkt mig at bruge i et vandløb i en fremtidig drømmehus, hvor der så er et vandløb i haven, eller hvis der er noget mulighed for noget rindende vand af en anden slags, jamen så kan vi lige sætte den her til at køre. Det skal den anden Pelton -turbine. ikke, for det er en gammel vintage en. En vintage Pelton skal bruges til noget helt andet, men det kan godt inkludere at køre i kortere perioder. Så hvad det angår. Så er der selvfølgelig de andre manifestationer. Jeg kan i god grund ikke vise jer mit vision board. Som jeg har brugt til at manifestere pelton turbinerne med. Øhm, det kan jeg selvfølgelig ikke vise jer. Fordi det er en lidt hemmeligt noget af det, der er på det vision board. Der gode grunde, selvom der er nogen, der har taget screenshots af det. Så er der en god grund til, at det er hemmeligt, det der er på det vision board. Øhm. Fordi at der er et af de ting, der er på, at hvis det sker, så er det selvfølgelig ikke noget, jeg går og skilder med, er sket. Måske, måske lidt, men måske ikke. Hvad det eksakt er, som jeg går og manifesterer lige nu eller har manifesteret jeg er nemlig færdig med det. Og det var jo en del af jhs feltet her i foråret, eller starten af sommeren, ikke? at jeg kørt med det her jhs felt for at få drømmejobbet hentet. Øhm. Og der er gode signaler fra universet hele tiden på, at jhs feltet er på vej. Og jeg undrer mig faktisk over, at jeg ikke vandt. Øh. 1800 i lotto her i weekenden. Jeg vandt kun 70 kroner i lotto i den her weekend der. Det undrer mig. Fordi jeg har sjovt nok været oppe, og købe noget op i Greno igen, som kostede 1500. Men alligevel dukkede der ikke en lotto op. Og det undrer mig. Fordi det var lige netop, hvad der burde dukke op. Det gjorde der jo sidste gang, Og ja, det betyder selvfølgelig, at der er noget signal i det, at, der, at, at uh, loven om tiltrækning ikke har manifesteret det, jeg gerne vil have endnu. Og så et af de tegn på, at det ikke er manifesteret endnu, ved du hvad det er? Det er, sidste gang jeg manifesterede det et eller andet kraftfuldt, som jeg så i det tilfælde skulle købe i Segreno, hvilket jeg har forklaret på nogle andre videoer, Jamen, øhm, så dukkede der faktisk en kølekompressor op, lige inden, at, øh, lige inden jeg tog til Greno, eller til Randers og så til Greno. Så dukkede kølekompressor op. Og det er jo lige netop det, jeg bider mærke i, at der ikke er sket, at der ikke er dukket nogen kølekompressor op, lige inden at vi skulle derud. Eller jeg skulle derud til Greno. Så, fordi der ikke er dukket nogen kølekompressor op, men så dukkede Pelton-turbinen op til gengæld. Øhm... Um. Og så er det jo... At jeg begynder at blive vaks ved havelån... Og siger... Jamen prøv at høre... Pelton-turbinen dukker op... Et eller andet voldsomt kan være på vej nu... Og det giver jo rigtig god mening... Det jeg har lavet... Fordi at... Um at JHS-metoden den nemlig baserer sig på to ønsker, du manifesterer samlet. Men at du manifesterer det mindre ønske, det lille ønske, før du manifesterer det store ønske. Og metoden udmærker sig ved at de to ønsker, de simpelthen vil guide hinanden op, indtil de bliver så stærke, at de kan køre uafhængigt, og de skiller sig ad igen. Splitter ad i hver deres manifestation. Det er en meget, meget, meget kompliceret manøvre, den der JHS-metode. Så kan man selvfølgelig diskutere, om det vision board, jeg har lavet, som jeg ikke viser, jeg er af gode grunde, at det øhm, kunne køre på den her manifestation. Ikke. Altså, jeg simpelthen fortsætter med at lave billeder og visualisere det, som, øh, som er i JHS-feltet. Men det er også en del af metoden. Fordi så bliver jeg ved med at tilføre det ønske masser af kraft, ikke? Og samtidig så tillader det at jeg, sked jeg i bukserne her, jeg har lige haft diarré et par dage nu, nej det går jeg ikke, øh, så tillader det felt, ja så tilfører jeg simpelthen bare i OHS feltet mere kraft, altså det er det der er så snedig i det, når du ikke kan slippe det, eller jo jeg kan godt slippe det, men jeg synes alligevel det er spændende, og så skal man bare blive ved hvis det er spændende. Ikke. Øhm JHS feltet se, se, Så er der selvfølgelig nogle ting vi skal have snakket om Med at genbruge det eksisterende felt Til det her Øhm Jeg har jo selvfølgelig manifesteret de der hornindføringer VKS hornindføringer Altså hornindføring ultima I den her JHS manifestation igen Fordi den har jeg allerede så i stedet for at jeg skal bruge at bruge tid på at finde en helt ny hornindføring for en samtidig med at manifestere drømmejob, og der er en ting mere, som jeg jo selvfølgelig ikke lige fortæller, hvad det er. Selvom jeg bruger lidt tid på det, eller selvom jeg regnede med faktisk, at det ikke ville tage så lang tid, fordi at jeg havde, hornindføringen i forvejen, ikke? så er der altså sket noget specielt og det er, at der dukker et signal op om de der turbiner der oppe ved tangeværket. Pelt, eller Francis turbinerne først, og så Pelton lige efter. Altså. Og det signal er jo et signal til mig om, at jeg skal være ops på og ønske det på vej. Øhm. I modsætning til, til april, ikke? Nej, det er ikke helt. I april ikke, der har jo manifesteret den der kølekompressor hele vinteren ikke, kølekompressoren. Øhm, så var der selvfølgelig den dragt, jeg havde manifesteret fra, fra i starten af april og så frem til 19. april ikke. Den, øhm, de to manifestationer, kølekompressoren og dragten der, det, de blev knyttet sammen til sidst i en splisning ikke. Så blev de lige sat sammen, og så blev de sendt ud. Så de dukkede op lige efter hinanden, ikke? Det gør jeg gentaget, har jeg selvfølgelig gentaget cyklen med igen. Og derfor mener jeg, at det var torsdag nat første gang. Men det kan jeg gå ind og se på de billeder, jeg har. De der. Og det kan vi lige gå ind og se på. Kom her og se på de her billeder her, dem kan vi nemlig godt kigge på dem, kan I nemlig ikke se, men jeg kan se datorerne på dem. Så lad os nu lige se. Øh, uh hej. -huh. Øh, 16. juni. Jeg kigger lige væk, jeg vender lige kameraet væk, så jeg ikke begynder at tage screenshots igen Det er træls at folk de ikke kan lade være med det hmm. Hmm. Ja, yeah. det vision board, hvor jeg sammenknyttede, øhm, nej, det kan jeg jo ikke det øh, er for fanden. Det vision board, hvor jeg lavede, hvor jeg sammenknyttede øhm, ønskerne ikke. Det vision board, det lavede jeg jo rent faktisk her i øhm, fredags, hvor jeg simpelthen sammenknyttede de ønsker, jeg havde manifesteret nogle af de store ikke? Når man skal sammenknytte ønsker, så er det meget, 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 meget vigtigt, at man har styr på, hvor store de er i forhold til hinanden. Fordi hvis, de, hvis det ene ønske er kæmpe stort, så kan de ikke sammenknyttes. Og det er jo et klassisk JHS-teknik, det her med at sammenknytte ønsker. Øhm, det er derfor, at strømmen som 6 -van VG øh, Og og 4500 x strømmen de rent faktisk er cyniske. Det er fordi, jeg gør dem synske. Altså, den, de to drømme der, de er jo gået i opfyldelse for længst, øh, ikke, altså, VG, det handlede om en blå preskål kompressor, men jeg har jo sådan en tendens til at vælge de drømme, der er cyniske, eller har været cyniske før, som er gået i opfyldelse før, som er gode, og så lige genopfylde dem igen, fordi at så, så har jeg lidt nemmere ved at visualisere det, men det jeg rent faktisk beundrer mig over, har undret mig over, det er rent faktisk, hvor hurtigt universet reagerer på, at jeg lige pludselig sammenknytter en turbine med, Samknytter øh, sammenknytter en turbine direkte med en, øh, med den her manifestation, som jeg ikke fortæller jer om. Øh, I, skal være held, I skal være glade, hvis jeg overhovedet fortæller jer, hvad det er, jeg manifesterer. Øh, selvom der er nogen, der har taget nogle screenshots fra en af videoerne, hvor jeg kommer til at vise jer det, men... Hovedsagen er, Øhm JHS-metoden kommer til at at JHS værkt, et af JHS værktøjerne, det er altså sammenknyttet ønsker, sådan at de går i opfyldelse på samme tid. Det gør man selvfølgelig ikke, hvis det er et stort ønske, der tager mange år om at opfyldes, men så vil det heller ikke tage mange år at opfylde det, hvis det er så stort. Men som udgangspunkt, så, så, når man kan se af ønskerne, og det er et helt grundlæggende trin i JHS-metoden, det er, når du kan se ønskerne, altså lige så snart du kan fornemme dem, og du kan føle dem og alt det der, altså du virkelig fornemmer, at de nærmest blinker ind og ud af virkeligheden, ikke? Jamen så samler du dem. I det her tilfælde, så var Pelton-turbinen ikke nogen særlig svær manifestation, faktisk. Øhm, så, så, lige så snart det fik kørt det på et vision, hvor der man bang, så sad den der i saksen. Jeg har selvfølgelig ændret vision boardet hele tiden Jeg ændrer det hele tiden det vision board Det er for at sikre at øhm, For at sikre at der ikke dukker flere pelton turbiner op Simpelthen Altså simpelthen derfor Og så altså, ændrer jeg lige vision boardet lidt øhm, så, Og jeg har nemlig ændret det her den anden her I går aftes eller i nat Hvor jeg har ændret det således at vision boardet. Det er rent faktisk øh, den pelton turbine Jeg har købt den er kommet på det vision board Sådan at jeg er sikker på at det er den der dukker op Og ingen andre De andre ønsker på Vision Det de er uændrede. Men det er en meget kraftig metode, den her JHS-metode, og det er virkelig noget, I skal tænke om, når I bruger den. Øhm, men det her, det er altså slutbehandlingen, eller det, jeg kalder slidbanebehandling af JHS-feltet, når, du har lavet, øhm, når du har lavet alt det andet arbejde, det begynder at manifestere sig, så, så sammenknytter du ønskerne. Det er det sidste du gør. Øhm. Grunden til, at jeg ikke har smidt nogen hornindføringer på det vision board, det er der er en god gru grund til. Så har jeg simpelthen valgt at smide to kg øh, 60 afslutninger på, altså QT, EN, Uh, EP96 eller sådan noget hedder de. Koldkrøm fra 3M. Det har jeg smidt på i stedet for, som uh, i stedet for hornindføringen på det Board. Fordi skulle der nu være nogle utætheder i det, sådan at de begynder at manifestere sig også. Jamen så i stedet for, at det lige pludselig kommer flyvende med VQS hornindføringer, så jeg ikke kan være her for dem. Fordi der lige pludselig kommer alle mulige hornindføringer flyvende. Så manifesterer jeg selvfølgelig lige nogle afslutninger. For afslutninger, dem kan vi altid bruge. Ikke som har tre visninger. Øhm, så, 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 sammenknytter man ønskerne, og det er simpelthen en slutbehandling af JHS-effekten, man har lavet. Altså alle de JHS-træk, du har lavet, det er slutbehandlingen af dem, som man går ind og laver nu. Det her er måske glemt at fortælle på den anden video om at ringe JHS-metoden, hvordan de virker men jeg bruger den rent faktisk igen, den her JHS metode, så jeg tænker, at jeg laver en lille videoserie her i løbet af august september, tænker jeg, og især i slutningen af september, hvor jeg skal have trukket to vildstomstænder ud, der tænker jeg, at der er nogle dage, hvor jeg er hjemme, og der kan jeg måske godt slippe afsted med at lave en gruppe videoer omkring, hvordan JHS feltet virkelig bygges op, og hvordan det virkelig virker, så I får helt fuld hammerne styr på det her. Fordi der er flere af jer, som jeg, som jeg er venner med, der følger min kanal, som har brug for at vide, hvordan de kommer ud af verdens kniber. Og det kan i jhs bruges det. Men en ting, I skal være sikre på, det er, at jhs er en kraftfuld metode. Så det er ikke bare lige man bruger noget, man bruger til nogle små ønsker. Altså almindelige mennesker, der almindeligt arbejder det hele, de kan selvfølgelig bruge det i nogle særlige tilfælde. Hvis de nu vil vinde i lotto, så kan de selvfølgelig bruge JHS-felt til det. Og tro mig, det er kraftfuldt. Øhm, um, jeg, jeg, jeg skal nok tegne det, når vi kommer til, så skal jeg nok tegne, hvordan man bygger et JHS-felt op Sådan at I kan se hele logikken i det, hvordan det virker Fordi det er en meget, meget, meget nem logik, der, er, der bag, ligger bag her um, og det er en meget avanceret teknik faktisk, men uh, den er rent, relativt simpel at bruge men virkningen, den er simpelthen avanceret, og det er meget JHS-manifestation. Der er meget med, at man skal vide, hvad skal man gøre her, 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 her. Og der er en komplet vejledning, man skal følge. Og man skal være helt sikker på, øh, at man følger de her skridt øh, slavisk, når man laver en JHS-manifestation. For ellers så vil det simpelthen, ellers vil der opstå alle mulige mærkelige sløjfer og afsløftninger og strømninger som ikke har noget med din manifestationer at gøre. Så det er vigtigt, at man følger det her slavisk, hvis man bruger det her. Og det er hammerende effektivt. Øh, så selvfølgelig, hvis det, hvis det, hele store ønske, du har, det har en relativt lille modstand, ikke? Øh, du skal nemlig vurdere, altså i modsætning til alle andre manifestationsmetoder, så skal du, hvis du skal til at overveje JHS-felt, Metoden altså, jeg hedder at skal komme i betragtning til et eller andet, jamen, så, så, er du nødt til at gå ind og overveje, om det, du vil have fat i, det har været svært at få fat i, og hvor længe du har baklet med at få fat i det. Hvad enten det er et klasseskift, altså frihed, hvad det er drømmejobbet, eller hvad ellers det er. Jamen, så er du nødt til at gå ind og sige, jamen, prøv at ja, høre, hvor længe har jeg været om at prøve at få det her ønske igennem? Har det været hårdt? Ja. Kunne det så godt passe, at jeg skulle bruge den metode? Ja. I alle andre metoder af tilfælde, der vil jeg sige, at hvis ingen af de her, altså der er tre betingelser, der skal være opfyldt. Et, det ønske, du skal have, du vil have opfyldt med den her metode, altså det primære ønske, det skal være meget, meget, meget stort, og meget, meget svært at få fat i, ikke? For dig, altså. Punkt to, du skal være stresset på en eller anden måde, altså du skal have, det skal være sådan, at du ikke kan komme til at få fred til at manifestere det ønske, du vil have. Øhm... Det kan være noget på arbejde, det kan være en super chef, det kan være ret mange ting. Det kan være et voldeligt parforhold, det kan være ret mange ting, hvor du ikke kan få fred til om at bruge de almindelige manifestationsprocesser. Ikke? Det er det andet krav. Det tredje krav, det er at du har adgang til internettet som minimum. Hvis du skal kunne lave for det her til at virke ordentligt Du kan lave et JHS felt uden internettet Hvis du har den fornødende viden Om hvad det er du vil manifestere Og hele tiden vide hvad du har tænkt dig at gøre hvornår. Det er bare vigtigt man følger opskriften til fulde Fordi så vil det nemlig virke Det er de tre krav der er øhm, er, de, er de opfyldt Altså er bare to af dem vil jeg sige opfyldt Så, så vil det være godt at bruge JHS metoden men siger vi nu, at du skal ud af et voldeligt parforhold, ikke? Lad os nu sige det. Jamen, det er jo ikke nok, at du at du tryller dig ud af det parforhold med JHS-metoden. Du er nødt til at gå ind og sige, jamen, hvad ønsker du dig så i stedet for? Ønsker du at leve alene og være single? Ønsker du at have et andet parforhold, der er bedre? Eller hvad ønsker du Fordi det er i det tilfælde, at JHS-metoden virkelig kan brillere. Fordi alle, alle kan bryde ud af et voldeligt parforhold eller sådan noget med JHS-metoden. Men det er ikke alle, der kan få det til at virke bagefter. Jeg kunne knap nok i 2015. Men det gik lige. Øhm. Så ja. Det er selvfølgelig lige det, man skal sige. Jamen, alle kan bryde ud af et eller andet med ihs metoden Men det er ikke alle, der kan få det til at fungere bagefter. Hvis de ikke ved, hvordan de skal gøre det. Bruger det her. Så... I må have en rigtig god dag, og den her video, den blev mega lang alligevel. Hej hej.